hjælp til vægttab. For kun omkring 8 måneder siden så jeg sådan her ud. Jeg vejede 103,5 kilo. Jeg fik tabt 25 kilo, og derefter fik jeg taget noget muskelmasse på, så nu vejer jeg 80,5 kilo. Jeg satte mig nogle mål undervejs, og fuldførte et halvmaraton. Jeg har sat mig et nyt mål, nemlig ved at gennemføre et halv Ironman i år. Jeg har skiftet livsstil fuldstændig og blevet et meget sundere menneske, og ikke mindst blevet glad for min krop. I denne video vil jeg gerne fortælle jer, hvad der har hjulpet mig til, hvordan jeg har fuldført mit vægttab. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi snakke lidt om vægttab. Jeg ved ikke, om I har fulgt med i min serie her, men jeg har i hvert fald formået at tabe mig en hel del. Og i starten af serien, der lovede jeg, at jeg ville komme meget mere ind på det her vægttab. Nogle gode råd og hvordan jeg har gjort det. Så den her video kommer simpelthen til at handle lidt om, hvordan man kan tabe sig, nemlig vægttab. En rigtig god start til at komme ind på det her vægttab, det er simpelthen ved at finde ud af, hvad dit BMI-tal er på. Til jer, der ikke ved, hvad et BMI-tal er, så står BMI simpelthen for Body Mass Index. Det er simpelthen en beregning, man kan lave ud fra din vægt og højde. Så kan man finde ud af, om man er overvægtig eller undervægtig. Og til det er der nogle rigtig gode sider derude, som kan beregne ens BMI-tal. Der er en side, der hedder iForm, som jeg har linket ned i beskrivelsen, som I kan hoppe ind på efter videoen og se jeres BMI-tal. Så det er super nemt. Det man skal gøre er, man taster sin vægt ind. Jeg er 80 kilo lige nu her. Og jeg er 1,84 høj. Så ok, og vis resultatet. Den siger 23,6. Så er der sådan et lille billede, man kan se om man er undervægtig, normalvægtig, overvægt eller svær overvægtig. Og jeg ligger på 23,6, så jeg er inden for normalvægt. Det skal jeg også siges, altså man kan faktisk godt have et BMI-tal på 25-30% og ikke være overvægtig. Det går også meget an på, hvor mange muskler du har. For eksempel en bodybuilder kan jo have sindssygt mange muskler og veje, jeg ved ikke hvor meget. Så er han jo ikke overvægtig, så vejer han jo bare mere på grund af sine muskler. Jeg kan ikke huske, da jeg startede mit vægttab, at om den lå på omkring 28, hvilket er virkelig højt. Og nu er den så normalt vægtig, så der er sket en masse. Så nu hvor du har fundet ud af dit BMI-tal, og du har målet at tabe dig, så er det tid til at finde ud af, hvor meget mad, altså kalorier, du må spise på en dag, og hvor meget skal du ned på for at tabe dig. Til det er der noget, der hedder en kalorieberegner, som iForm også har lavet. Til det har jeg linket også det nede i beskrivelsen, så I kan efter videoen gå ind og regne det ud til, hvordan I kan nå jeres vægttab bedst muligt. Kalorieberegner. Hvor mange kalorier om dagen? På arbejde er jeg normal. Jeg er lidt aktiv. I min fritid er jeg... Der er jeg aktiv, fordi jeg dyrker rigtig meget sport nu her. Det gjorde jeg ikke dengang, men det gør jeg nu. Og jeg er 22 år, og jeg vejer 80 kilo. Så siger den så, hvad vil du gerne tabe dig eller tage på, hvis du er undervægtig? Sådan som det er lige nu, så jeg har egentlig ikke lyst til at tabe mig. Så 0 kilo, 0 uger, din højde, 1,84. Så siger jeg så, beregn kaloriebehov. Okay, jeg har brug for 2.858 kalorier om dagen for at beholde min nuværende vægt, så jeg taber mig ikke, eller jeg tager heller ikke på. Det er simpelthen det, der skal holde min krop i gang. Men lad os lege, jeg vejer 85 kilo og gerne vil ned på 80 kilo. Og jeg er ikke specielt aktiv til hverdag. Jeg laver ikke rigtig noget på arbejde, og jeg dyrker heller ikke sport i min fritid. Så lad os se. Hvor hurtigt vil du gerne nå din nye vægt? Lad os sige 8 uger, 5 kilo. Det kan sagtens lade sig gøre. Beregn kaloriebehov. Du har brug for 1.751 kalorier om dagen, hvis du gerne vil tabe dig 5 kilo på 8 uger. Det er 625 kalorier mindre, end du har brug for at bevare din nuværende vægt. Altså hvis jeg vejer 85 kilo. Og så siger den så, at min nye vægt vil give mig et BMI-tal på 24. Og det er jo normal og sund vægt. Okay, så nu har du fundet ud af dit BMI-tal og din kalorieberegning for, hvor mange kalorier du må spise om dagen, hvad du skal ned på for at tabe dig, så er det simpelthen det store projekt. Hvordan kommer du ned på så lidt kalorier? Du er måske vant til at spise meget mere. Hvem holder egentlig øje med, hvor mange kalorier der er i mad? Det gjorde jeg overhovedet ikke, da jeg startede. Det var nok også en grund til, at jeg var blevet så stor, som jeg var. Jeg har spist rigtig meget færdiglavet mad, fastfood og derudad. Men der er noget rigtig smart derude, der kan hjælpe ind til det her kalorieberegning for, hvor mange kalorier du må indtage om dagen for at
holde styr på det. Du får spist det antal, du skal, og ikke overskrider den. Det er en app, der hedder MyFitnessPal. Nu går jeg lige ind på den her på min telefon. Så er der noget, der hedder morgenmad, frokost, aftensmad. Nu har jeg så testet min oplysning i forvejen. For mit vedkommende, så skal jeg have 2580 kalorier på en dag. Det er målet. Tilfør morgenmad, hvad du skal til at spise. Så kan du søge efter det, eller du kan lave sådan en stregkode og scanne baren. Da-da. Lad os tage en af de sidste, jeg spiste. Jeg spiste en proteinbar her tidligere, og den har jeg lige tastet ind. Lad os lege det. Siger den så, hvor mange kulhydrater, fedt og protein, alt det. Så lad os sige, okay, det er den, jeg har spist til morgenmad. Du skal nok spise noget mere end bare sådan en. Men i hvert fald, så mit mål var 2580 kalorier om dagen, og nu er jeg oppe på 175 kalorier allerede nu. Så er det så beregnet resterende, hvor meget jeg mangler dagen. Den er super, super god til at holde styr på, hvor mange kalorier du skal indtage om dagen, om du når dit mål. Og det er rigtig svært at holde styr på selv. Jeg kan huske i starten, at jeg prøvede at skrive det ned alle mulige steder, og det er så besværligt. Så den her app er super god. Altså, den første uge er klart den sværeste, det der med at huske at taste ind og sådan, og spise det rigtigt, finde ud af det mad, du skal have, og vende sig til, måske er du vant til at spise meget slik, drikke sodavand. Den første uge, det er svært lige at få styr på ens sukkerforbrug. Men lige så snart der er gået en uge, så lover jeg dig for, at det er meget, meget, meget lettere. Jeg kan huske, at min første uge var gået, så havde jeg slet ikke det der behov for sukker på samme måde overhovedet. I skal bare komme igennem den første uge, så lover jeg dig for, at det bliver meget nemmere. Der er rigtig mange forskellige måder derude, der kan hjælpe en med ens vægttab for at se ens resultater måske lidt hurtigere, end når man hopper på vægten hver gang, og man føler, det er svært det der med at få vægten ned. Så er der noget, der hedder InBody Scanner, en kropsanalysevægt. I stedet for den bare siger ens vægt, så kan den også beregne ud, hvor meget vand du har i kroppen og muskelmasse og sådan noget. Jeg fik taget en test i Lyngby hos nogen, der hed Physio Danmark, som lavede en kropsanalyse på mig, som kunne beregne min vægt, muskelmasse, vand. En meget, meget detaljeret papir, man får, hvor man gennemgår det sammen med dem om alle de forskellige ting. Det er super, super smart. Det vil jeg også klart anbefale, hvis man virkelig får blod på tanden og kommer til at gå op i det her. Men en af de ting, der har hjulpet mig allermest til mit vægttab, det er faktisk det her ur her. Det hedder Garmin Fenix 6. Det er super, super, super godt. Det er et, jeg har fået foræret fra løbeshop.dk. Der er et link nede i beskrivelsen. I skal klart tjekke dem ud. De har alverdens forskellige løbetøj og det her lækre, lækre ur. Det er super fantastisk. Det kan beregne, hvor mange kalorier du skal have brug for om dagen. Hvor meget du skal nå at spise hen over dagen. Hvor mange skridt, alt sport du udøver. Beregner den med kalorierne, hvor meget du forbrænder. Alt igennem en app. Og den kan connecte også til MyFitnessPal, så den kan fortælle, hvis du har forbrændt noget, at du må spise flere kalorier. Super smart. Og så kan den også alt muligt avanceret, for eksempel søvnregistrering, om du får den optimale søvn, hvor dyb søvn du kommer i. Den kan måle en stress, hvor stresset din hverdag er. Den har noget, der hedder Body Battery, hvilket jeg synes er mega smart. Det gør simpelthen, det siger sig selv ordet Body Battery. Den beregner ens krop, hvor meget energi du har, så for eksempel hvornår på dagen, at du har mest energi, så kan du se, nu er det et rigtig godt tidspunkt at løbe en tur, nu har jeg super meget energi, så kan man også holde øje med det. Den har så meget at byde på. Jeg tror engang, jeg har brugt halvdelen af de funktioner, uret har, fordi den kan så meget. Hvis man ikke har et træningsur og virkelig gerne kunne tænke sig at sætte sig ind i fitness og komme ind i alt det her, så er den her virkelig, virkelig god. Den kan jeg anbefale, og jeg er helt sikker på, at du ikke vil blive skuffet. Jeg vil linke uret nede i beskrivelsen også, hvis jeg har lyst til at tjekke det ud. Det er blevet min nye bedste ven. Jeg bruger den hver dag, så den er super god. Hvis I har nogen som helst spørgsmål til det her vægttab, så må I meget gerne fyre dem nede i beskrivelsen. Så vil jeg prøve at svare på dem, så godt jeg nu kan. Og hvis I godt kunne tænke jer det, så laver jeg gerne en video i et tidspunkt, hvor jeg viser noget forskelligt mad, man kan lave, som der er få kalorier i, som er super, super sundt, så du også kan føle dig midt hen over dagen. Det er nemlig rigtig meget. Ens kost er vigtig i vægttab, fordi man ikke må spise lige så meget. Hvad skal man spise for at så blive mæt? Jeg vil rigtig gerne lave en video omkring det, så hvis I gerne vil have det, så skriv den ud i kommentaren. Så er der ikke så meget andet end at sige tusind tak, fordi I så med derude. Husk, like, subscribe og kommentere. Og så ses vi bare en gang i næste video. Hej hej.